Savner du jord under neglene, så skulle du overveje at få en nyttehave. Her kan du nyde duftende roser, du selv har puslet om. Hæld dine egne gulerødder og kartofler op af jorden. Smage på midsommerens jordbær og sensommerens rips og solbær. I området ved Store Vejleå mellem Vejlebrovej og S-banen er der 138 nyttehaver. Sådan en kan du leje, hvis du bor i Ishøj Kommune. Der er 1-2 års ventetid på leje af nyttehaver, og du kan komme på venteliste ved at kontakte Teknisk Forvaltning på telefon 43 57 75 75.